Lars, nu bliver bolle i film igen. Hvor? Hvad? Nej, jeg har bare været i seng med Tintin over fra Burger King, selvom det slet ikke er der han kom. Men du nok en kraft, med nogen også der en time, du er nok. Nej, gør sgu da. Jo, du gør sgu da også lige et fedt svin. Okay, så lad os bare gå op og knippe det nye sexlegetøj lige der. Ind i hovedet også, ja. Det er hårdt. En lave røv. Hold kæft, hvor det klør i min røv. Hallo? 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 Hvad fanden er det for en knap egentlig? Min æske. Nej, den er styrtet ned. Puha. Jeg klager til forsikringsselskabet. Min æske er lavet af papir og burde lave pap. Det klager jeg over til forsikringsselskabet Alka. Jeg tror jeg er ved at gennemgå bøsseproceduren, siden alt er lavet papir. Hvad fanden er det? Hvad er det her for et sted? Halløj! Hvad fanden sker der? Jeg er i gang med at interviewe bøssen, som er landet på en planet, selvom du ikke helt rigtig ved, om du er en bøsse fra en planet, som er en planet fra en bøsse, som... Du er sheriff? Det er jeg også, men jeg har bare en rød plet på min barbs. Du kan sgu da ikke flyve, og du har en papirfly. Jeg skulle da heller ikke sagt, jeg kan flyve. Psykopat, mand. Hey, altså, det er lavet af papir. Ja, det er dejligt. Skyld mig! Du skal sgu da ikke glæde din læm op af mit klamme lår. Du har skideslim. Hej alle sammen, jeg er pisseliderlig lige nu ved bolle. Hej mand, den der lige ned på min finger, er det okay? Ja, det er okay. Jeg er sgu også pisseliderlig, så... Det er okay, altså, men må jeg ikke bolle dig? Så dog er det psykopat. Prøv at se min knap. Øj mand, du er her lækker. Især din Amir. Hej, jeg er Philips havede klunke. Jeg troede sgu jeg var den med klunke, du snakkede om. Jeg er sej. Sparsankerkorps. Så er musik her. Vi vil have techno. Yeah, techno. Techno, yeah. Techno. Du skal fandme ikke røre min pik. Psykopat. Psykopat? Ja. Men du er en ægte klunke. Jeg hedder Lars. Vores legetøj er pislækker, mand. Han er sgu da ikke med. Nu holder I alle sammen kæft, eller jeg boller jer i ryggen. Og jeg har fået ny stemmebånd. Ikke også, lille boss. Jeg hedder sgu da Pelle, en psykopat. Ikke også. Lad nu være med at råbe foran alle sammen, ikke også? Jeg er en klunke. Jeg elsker dealer, og jeg kan godt lide at holde om dem, fordi de er så store og dejlige. Ved du hvad, dinosaurer? Du er fandme så liderlig hele tiden, og lugter af dealer. Kan du ikke bare spole film frem? Min arm. Per, er du okay? Jeg tror min arm er røget af. Jeg har det ikke så godt med, at han bare ligger der. Så hjælp mig dog for helvede. Ja.